Hej og velkommen til dagens video, den tredje i rækken. Jeg har glædet mig rigtig meget til at se dig igen, og jeg har glædet mig meget til det, vi skal tale om i dag, nemlig den mentale prioritering af tid. Og i sidste video, der talte jeg lidt om det her med, når alting føles akut, eller lige vigtigt i hvert fald, og det kan være svært sådan at få fundet ud af, hvordan vil du prioritere, hvad er vigtigt. Og måske føles det som om, at der ikke er noget, der kan vente. Det er en af de ting, vi skal dykke lidt mere ned i dag. Og jo mere stresset man er, jo oftere er det sådan, at alting føles lige vigtigt. Så derfor er videoen i dag en af mine favoritter i forhold til, hvordan kigger vi på den her tid, og hvordan kan vi mentalt arbejde med vores prioritering af tid. Sådan så at retningen går ud af den sti, hvor vi virkelig ønsker os, frem for at vi kommer til at bevæge os væk fra det, vi gerne vil. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe ud i det, og jeg vil starte med at spørge dig om du er passager eller chauffør. Der er nemlig enormt stor forskel på, hvorvidt du er chaufføren eller passageren. Som chauffør er det dig, der har fat i rattet, og du kan trykke på bremsen og speederen. Modsat når du er passager, så sidder du ved siden af, og det er ikke dig, der ligesom har styring på, hvor du bevæger dig henad, sådan hverken mentalt eller fysisk, og det er heller ikke dig, der har kontrollen over, i hvilket tempo tingene sker. Og det er sådan faktisk, at som chauffør, så vil du meget oftere bevæge dig i en retning af det, som du virkelig gerne vil, det du drømmer om, det du ønsker dig, sådan som du synes, at tingene skal se ud. Og som passager bliver du lettere ledt den modsatte retning, nemlig væk fra alt det, som du ønsker dig, og sådan som du kunne tænke dig, at hverdagen skulle se ud. Så er du chauffør eller passager? Der er jo, som jeg sagde, en enorm stor forskel på, hvorvidt vi har fat i rattet, eller sidder ved siden af. Og du kender det sikkert godt fra, når du er med ude at køre bil, og hvis du kører med nogen, der du synes, der kører lidt voldsomt, så er det faktisk ikke særlig rart at sidde over i passagersædet. Så har man egentlig lyst til, skal vi ikke bytte, så er det ligesom mig, der overtager her. Og sådan kan det altså også være i forhold til den mentale opfattelse af tid. Når det er tiden, der ligesom sætter retningen og tempoet, så er det ikke altid en særlig behagelig oplevelse, modsat når det er dig, der har rattet. Og en af de ting, som der skal til for at gå fra at være chauffør og til, eller fra at være passager til at være chauffør, det er altså de ting, du siger, både mentalt og verbalt, omkring tiden. Og noget af det, som passageren siger, det er eksempelvis, jeg har ikke tid til. Og som chauffør, der tager du kontrollen. Du kan tage action. Du har styringen. Så som chauffør, så vil du sige, jeg tager mig ikke tid til. Der er en ret stor forskel på de to, om jeg ikke har tiden til det, eller om jeg ikke tager mig tiden til det. Som passager vil du også oftere komme til at sige, jeg kan ikke nå det. Og som chauffør, der vil du meget oftere sige, jeg prioriterer det ikke højst. Og man kan sagtens komme til at falde i her, det gør jeg også af og til selv, vi er jo alle sammen mennesker. Men der er bare en enorm stor forskel på, om du verbalt siger og tænker for dig selv, jeg tager mig ikke tiden til det her, jeg prioriterer det ikke højst. Eller om du siger, jeg har ikke tid til det, jeg kan ikke nå det. Og det skifte i at gå fra den her igen sådan mangel og være offer for tiden til at tage action og kontrollen, holde fast i rattet og være den, der har foden på speederen og bremsen. Det gør altså en enormt forskel for din oplevelse af, hvordan du bruger din tid, hvad du putter ind i den, og også i forhold til, hvor stresset du føler dig. Og det skifte, det er med til at gøre dig enormt bevidst om, hvorvidt det er dig, der tager et aktivt valg, eller om du føler dig som den her passager, der bare er nødt til at følge med. Som chaufføren, når du siger, jeg tager mig ikke tid til det, jeg prioriterer det ikke højst,
så er det dig, der tager kontrollen. Du har kontrollen. Du har muligheden for at tage action. Du er chaufføren. Kan du se det? Jeg tager mig lige en tår drikke. Jeg bliver lidt hen til det næste nu, som jeg vil godt lave sådan en lille disclaimer på det, fordi her der kan det altså godt begynde at nive en lille smule, men det er en rigtig vigtig del af den mentale prioritering af tid, og derfor kommer vi simpelthen heller ikke uden om den, fordi det er sådan, at i et hvert valg, uanset om det er bevidst eller ubevidst, i et hvert valg ligger der også et fravalg. Så når du siger ja til at arbejde over på jobbet, så siger du også automatisk nej til eksempelvis at komme hjem til tiden og kunne spise aftensmad med din familie eller putte børnene. Så dit aktive valg er, ja, jeg bliver på overarbejdet, men det du måske ikke på det her tidspunkt er bevidst om, det er det fravalg, der automatisk ligger i valget om at sige ja til overarbejde. Og det er ikke fordi jeg siger, at det ene valg er nødvendigvis mere rigtigt end det andet. Det er helt op til dig, hvad din prioritering er, hvordan du vil bruge din tid. Det er bare vigtigt, at du bliver bevidst om, at i et hvert valg er der også et fravalg. Og derfor er det utrolig vigtigt, at de valg, du træffer, at du også er bevidst om, jeg vil gerne træffe det her valg, og jeg er okay med det fravalg, som der automatisk ligger i det valg, jeg træffer. Kan du se, hvor stor en forskel der er på, om du er bevidst om det fravalg, eller om det er et ubevidst fravalg, og hvordan det automatisk også hænger sammen med følelsen af, jeg kan ikke nå det, og jeg har ikke tid nok, i forhold til at sige, jeg tager mig ikke tid til det, eller jeg prioriterer det ikke højst. Når du for eksempel, som vi talte om i sidste video, siger ja til at have for mange opgaver på din tallerken, for mange opgaver i din hverdag, eller over en periode, så siger du også samtidig nej til at have, jeg tænker, overskuddet til at lege med dine børn, gå på café med veninderne, putte med din kæreste, eller mand, eller kone, hvis du er gift, under dynen, og til at gøre alle de ting, som du elsker, og som du nyder, og som du gør bare for dig selv, om det så er at læse en god bog, gå en lang tur, tage ud og ride, gå i fitnesscenteret, eller hvad det nu er, som du rigtig godt kan lide, lave kreative sysler. Men uanset hvad du vælger, hver gang du siger ja til en ting, så siger du også automatisk nej til noget andet. Og bevidstheden om at være okay med det fravalg, der ligger i det valg, vi træffer, den giver en enorm stor forskel i forhold til, om du bliver ført et sted hen væk fra det, som du gerne vil, som er det, der er vigtigt for dig, eller om du bevæger dig tættere på det. Og det er altså bare lettere at bevæge dig i retningen af det, som er virkelig vigtigt for dig, når du er chaufføren. Meget lettere, end når du sidder over på passagersædet og ikke har indflydelse på rattet, speederen eller bremsen. Og den her mentale, når du bliver bevidst om det, så den her mentale prioritering, den kan virkelig gøre en enorm forskel i forhold til din opfattelse af det at have tid til de ting, der er vigtigt, og de mennesker, der er vigtige for dig. Så her i løbet af de næste 7 dage, så vil jeg bede dig om at øve dig rigtig godt og grundigt på at blive bevidst om de fravalg, der automatisk ligger i dine valg, og øve dig på de her sætninger og skifte dem ud fra, jeg har ikke tid til, eller jeg kan ikke nå, over til, jeg tager mig ikke tid til det, jeg prioriterer det ikke højst. Og hvis du har den her fornemmelse af, at alle de her opgaver, du har fået puttet ind, de er lige vigtige, så bliver du nødt til at kigge på dem og sige, jamen, de føles sådan lige nu, men hvilke nogle af de opgaver, af de ting, du har
puttet ind her, hjælper dig til at gå i den retning, som du gerne vil have, det skal gå. Og er du okay med, hvis du gør det, der føles som om du går i den forkerte retning, er du okay med det fravalg, der ligger i det. Så når du begynder at sætte dig i chaufførens sæde, så kan du påvirke ikke bare din opfattelse af tid, men også faktisk, hvordan du helt konkret og reelt bruger tiden, så du bevæger dig i retning af det, der er vigtigt for dig. Prioriter mennesker, prioriter ting, om det så er arbejde, fritidsaktiviteter, eller hvad det nu måtte være. Prioriter dem, og er okay med de fravalg, det betyder. Eller vil du prioritere de opgaver, der trækker overskud og energi ud af dig, og være okay med, at så er der nogle måske sociale relationer, eller din relation til dig selv, noget selvomsorg, som du ikke kan, fordi du har prioriteret anderledes. Så altså, husk på, i et hvert valg, der ligger der automatisk fravalg. Øv dig på at sige, jeg tager mig ikke tid til det. Jeg prioriterer det ikke højst. I stedet for at komme til at tænke eller sige, det har jeg ikke tid til, det kan jeg ikke nå. Det var alt for mig for i dag. Når du begynder at iværksætte nogle af de ting, vi taler om her i videoerne, så vil du se, at du får skabt meget mere tid til de ting, som du elsker og du nyder, som giver dig overskud og virkelig betyder noget for dig. Og jeg vil elske at høre fra dig, hvis du har lyst til at dele det med mig. Og indtil da, så glæder jeg mig til, at vi ses i næste og sidste video, og så vil jeg sige tusind tak for i dag.